Rigtig hjertelig velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Jeg har lige hoppet i træningstøjet, fordi jeg har meldt mig til træning for første gang i omkring et år. Det er sådan et medlemskab, hvor der både er pilates og reformer og yoga og sådan nogle der ting. Så i dag har jeg allerførste træning her kl. 9:45, som er pilates mat work. Jeg ved faktisk ikke rigtig noget om det, så nu dukker jeg op og ser, hvad det er, og ser, om jeg kan lide det. Det håber jeg lidt, at jeg kan. Som sagt, så er det klokken 9:15, og lige nu er klokken 9:15, så jeg skal gå lige om et øjeblik. Jeg vil gerne lige nå at købe noget vand og en banan, tror jeg, inden, fordi jeg ved ikke helt, hvad man skal spise inden sådan en træning. Jeg har lige lavet et lille stykke rugbrød med noget smør, men tænker måske, det er så meget godt med en banan. I don't know, uden at det gør mig alt for mæt. Man må ikke rigtig filme derinde, det er sådan et mobilfrit sted, men jeg vil i hvert fald opdatere, når jeg er færdig. Og så bagefter, der har jeg en aftale med min veninde Katrine, og senere i dag har jeg en aftale med min anden veninde Nicoline. Så det skal nok blive en rigtig hyggelig dag. Så er jeg blevet færdig til pilates mat work. Det var en oplevelse. Jeg tænker måske lige, at jeg kan forklare om det, når jeg kommer hjem. Nu er jeg på vej op til Lindevang station igen. Så skal jeg hurtigt hjem og have en skyller, selvom jeg har ikke svedt særlig meget. Og så skal jeg mødes med Katrine. Jeg er lige kommet hjem igen og har netop lige taget en hurtig skyller. Og så har jeg lige købt den her to-go skyr med noget jordbær og rabarber og granola, som jeg lige hurtigt kunne spise, fordi jeg skal have bussen igen her om 34 minutter. Jeg vil bare lige hurtigt gøre mig klar og fortælle lidt om min oplevelse. Jeg vil lige starte med at sige, at der, hvor jeg har gået før i tiden, det er hos et sted, der hedder Energi, hvis nogen af jer kender det. Og her, hvor jeg startede nu, det er hos Senses. Hos Energi, der var det meget sådan upbeat, høj musik, ekstremt energiske instruktører. Og så kan jeg sige, at det, der så var i dag, det var det modsatte af det. Og jeg vidste som sagt ikke, hvad pilates matwork var. Og det var så åbenbart en meget, meget rolig træning på en måtte, hvor man fokuserer på åndedræt og ens core og bækkenbund og har styr på ens sådan holdning i kroppen, mens man laver øvelserne. Det var meget, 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 meget roligt, men jeg tror måske lige præcis, det var det, jeg havde brug for på sådan en første træning efter et år, umiddelbart. Og vi var kun fire på holdet, hvilket også var sådan et nervepirrende, fordi så kunne holde øje med præcis, hvad vi gjorde, om vi gjorde noget forkert. Og det har selvfølgelig sine fordele og ulemper. Der var intet musik. Det var udelukkende hendes snak og hendes åndedræt. Så meget speciel oplevelse, synes jeg. Ved ikke helt, hvad jeg synes om det. Jeg har faktisk virkelig travlt nu, så vi snakkes lige senere. Det er en halv time senere. Jeg har lige stået af bussen, og nu skal jeg lige finde Katrine. Det er helt vildt koldt, og det blæser så meget i dag. Og det har bare været rigtig forårsvejr de sidste to dage, men ikke i dag. Nå, hvor er hun henne? Hej. Hej. Lang tid siden. Ja. Vi er lige hurtigt gået ind i Kronen, fordi jeg lige skal kigge efter en lille fødselsdagsgave til min svigermor, fordi vi skal til hendes fødselsdag på søndag. Så vi bare lige se, om vi kunne finde en lille ting ind i Rituals. Vi har nemlig allerede købt en gave. Altså, jeg vil, hun elsker sådan noget. Jeg bliver virkelig rådet til at købe det her. Ja, der er jo det der gavesæt. Det er jo altid lækkert. Ja. Og så er der også sådan en duftlys. Ej, det der, det er da også sødt. Mm. Det er sådan en lille en. Ja. Hun kan vel godt det duftpinden og håndsæber og ja, alt sådan noget. Den her, det var det. De havde ikke duftpinde. Den duft havde de det? Jo, men de er meget store. Body serum. Gud, den har jeg ikke set før. En lille body mousse. Ja. Når det er efter badet. Ej, den er også ny så. Body lotion mousse. Mm. Ej, det er da lækkert. Den har den dufter mega godt. Er der kun én? Ja, altså jeg behøver ikke. Den vil jeg gerne give hende nemlig. Ja, ja, den, det er den almindelige sakura duft. Mm. Måske nogle duftpinde. Ej, det er da en god gave. Ja. Kunne måske også godt overveje. Det der op med hår her. Jamen, kan jeg også godt noget mater? Nej, det gider jeg ikke. Nå. Det ville frøken ikke. Men vi sidder lige på en lille bænk her i Valby. Er du sikker på, at du ikke er med Mathis? Ja, jeg er helt sikker. Vi har rendt rundt derinde for nu. Nu er vi jo gået herhen, fordi vi var færdige. Ja, men det er fordi, jeg kom lige i tanke om nogle små ting, der kom der med. Ja, men det må du være selv så. Ja. Jeg er virkelig træt. Ja, hun er rigtig træt. Jeg er helt færdig i hovedet. Ja, jeg ved ikke, om det er, fordi jeg ikke har fået kaffe i dag, og klokken er... Nå, men vil du så have noget kaffe? Det gør jeg i min næste aftale. Nå, ja. Fordi Katrine vil nemlig ikke have noget at drikke. Nej, jeg skulle ikke særlig tørste lige nu. Jeg gider ikke sidde og drikke selv. Nej. Jeg fik købt en gave. Nogle rigtig gode sager, synes jeg faktisk. Så lægger du vel først videoen ud, når det er, at... Ja, det gør jeg. For hvis piger... Jeg har trods alt mere end én hjernecelle. Hun har et forbandet sprog. Jeg kunne falde i søvn på stedet. Ja, den er ikke god. Hils Nicoline. Så
er det mange timer senere, og jeg er kommet hjem fra Nicoline, og jeg har lavet aftensmad, og jeg har spist aftensmad, og jeg har vasket op efter aftensmad. Men jeg var simpelthen helt færdig, da jeg mødtes med Nicoline. Som I nok lige hørte i de sidste klip, så var jeg så træt. Det er faktisk ikke noget, jeg har snakket om på min kanal før, men jeg døjer rigtig meget med sådan en virkelig invaliderende træthed, og ofte også hovedpine og spændinger. Og det var faktisk grunden til, at jeg i sin tid gik til lægen og fik taget en masse blodprøver, som ikke viste noget. Og derfor mistænkte hun, at jeg havde en mild depression, og derfor blev jeg sendt til psykolog. Og jeg har så gået til psykolog i et godt stykke tid nu, og det har altså ikke ligefrem hjulpet på min træthed at komme til psykolog, og jeg er heller ikke deprimeret, tror jeg. Jeg ved ikke, om min træthed skyldes, men jeg synes, det er virkelig hårdt at leve med, fordi det er så invaliderende. Så sådan en dag som i dag er bare lidt overdrevet for mig, når jeg har så mange ting på programmet lige i streg. Jeg har brug for pauser i mine dage, fordi jeg netop bliver så hurtigt træt. Og jeg ved ikke, om det har noget at gøre med, at jeg også er en særlig sensitiv person, som meget hurtigt bliver overstimuleret af både lyd og lugte og lys og aftaler og støj. Og sådan som jeg bedst kan beskrive min træthed, det er, at jeg føler, at jeg går rundt inde i min egen lille osteklokke. At jeg ikke kan fokusere, jeg føler, at det sidder bag mine øjne, og at jeg ikke kan være noget for nogen, fordi jeg lever i sådan en tung, lille klokke inde i mit eget hoved. Jeg ved ikke, om det giver nogen som helst mening. Jeg føler selv, det blev udløst af stress, som jeg ikke ved præcis, om jeg havde, men i sin tid, da jeg var pædagogmedhjælper og var meget udkørt, der oplevede jeg, at det begyndte. Det var så slemt, at jeg nærmest følte, at jeg ikke kunne være noget for børnene. Jeg følte ikke, at jeg kunne føre en samtale med dem, fordi jeg bare var så træt, at jeg bare kunne nærmest falde i søvn. Det går ikke ud over mit arbejde, fordi jeg også er meget pligtopfyldende, men det er bare rigtig hårdt, hvis det ikke er mening. Og jeg ved ikke, om man på en eller anden måde stadig kan have stress i kroppen, fordi jeg har aldrig oplevet før den periode, at jeg har døjet med træthed på den måde. Men det er så voldsomt, at jeg snart ikke helt ved, hvad jeg skal gøre ved det. Men det var super hyggeligt med Nicoline. Dejligt lige at få catchet op, men det nåede ikke at være så lang tid, fordi jeg skulle hjem og nå at modtage HelloFresh, som kom her til aften, så det var lige lidt stress og jag hele dagen faktisk. Vi gik lige hurtigt lidt rundt og blev enige om, at vi bare gik hjem og lagde os i hendes seng, så der lå vi bare slappet af og snakkede. Jeg tænker, at jeg går ud og laver min hudpleje, fjerner makeup om lidt, og så vil jeg lige prøve at bruge min nye gua sha, som jeg købte i sidste video, hvis I har set det. Jeg er hoppet ud på badeværelset. Jeg har lige fundet en tutorial på TikTok med hende her kvinde, der viser, hvordan den skal gøre. Lymph nodes make these with your fingers, and they go in front and behind your ears. We're doing 10 circular motions. 1, 2, take your fingers, and we're doing 10 presses on the sides of our nose. 1, 2, 3, 4, 3, 4, up in your neck. Holding the gua sha with the long end down, we're going to put this divot in between our chin. Hold it flat towards your skin, and you're going to use light to moderate pressure. We're gliding up towards the ear, around the ear, and down. And we repeat this 10 times. 1. We're going to hold flat with the long end and do 20 short glides. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. 4, 5, 1, 2. Notice I'm barely even touching it. 3, 1, 2, 8, 9. Nu er Philip også lige kommet hjem efter det møde, han var til, og nu tænker jeg lige, at jeg vil lave mig en kop te, og jeg lave mig nogle snacks, og så ligge mig ind i sengen og slappe af og se nogle videoer. Hold da op et lys. Jeg har fået lagt mig til rette og fået lavet mig en kop te og taget nogle påskeægs-chokolader med, som jeg lige vil ligge og spise lidt af. De her. Og det tror jeg egentlig bare bliver det fra i dag. Vi ses igen en eller anden dag, hvor jeg vælger at vlogge. Godmorgen. Og rigtig hjertelig velkommen til en ny dag. Jeg står lige og spiser morgenmad. Klokken den er 9. Og her er mit kvarter og skal ud af døren, fordi jeg skal til yoga. Det var jeg også i fredags, og det var meget afslappende. Der var sådan en time med fokus på ro. Jeg bare skulle ligge og slap af faktisk. Jeg ved ikke, om det bliver det samme i dag, fordi det er en ny instruktør. Så det glæder mig til. Og så direkte efter yoga, der skal jeg mødes og spise morgenmad med Maria. Det bliver bare en rigtig hyggelig dag. Min menstruation er ved at starte, så jeg synes godt nok lige, at jeg har lidt ondt i maven. Jeg vil bare lige til at få pakket mig sammen, og så komme afsted. Solen skinner. Jeg var lige kommet op til metroen, og så virker den ikke. Så nu er jeg lige begyndt at gå.
Jeg håber ikke, jeg kommer for sent, men jeg får da lidt motion på vej derop, kan man sige. Ej, er det metroen, jeg kan høre nu? Hvor er det typisk sådan rigtig mandag morgen. Så er jeg blevet færdig, så nu tænker jeg bare at gå videre til næste aftale med Maria. Der er 1,5 kilometer hen, så det er faktisk perfekt. Vi skal mødes på det sted, der hedder Oakberry, og få morgenmad, fordi det skulle være ret godt, og vi har hørt ret meget om det. Det skal vi prøve i dag, og jeg glæder mig til at se hende. Jeg har en virkelig god følelse i kroppen. Vi var kun to på det der yogahold. Indtil videre har det været meget sådan intimt på de klasser, men det kan også et eller andet. Og de er så søde, de der instruktører. Og jeg har det bare mega godt sådan mandag morgen. Dejlig yoga-team. Solen skinner. Jeg skal mødes med min veninde. Altså, virkelig dejlig dag. Jeg er mødtes med Maria. Hej, hej. I Frederiksberg have, og vi har lige været inde på Oakberry og bestille en signatur bowl, som ser virkelig lækkert ud. Mm. Jeg håber, de har husket peanut butter den dag. Det håber jeg godt nok også. Ej. Jo, der. Nej. En kant af peanut butter. Nej, hvor lækkert. Så det er sådan noget acai og granola og banan og peanut butter. Nå, vi skal næsten lige lave en taste test om lidt. Nej, det skal vi faktisk. Virkelig god vinkel. Hold da helt op. Nu kan jeg også kun smage bananen, just. Det er ikke min yndlingssmag. Det smager sødere, end jeg troede. Mm. Det smager ikke så frisk, som jeg troede. Nej, det er faktisk ret sødt. Altså, det smager ikke dårligt, men jeg synes måske, det er 79 kroner hver ens videre. Nej, heller ikke mig. Men jeg kan sagtens spise den. Synes, det smager godt nok. Måske skal jeg også rigtig vende mig til smagen. Jeg ved ikke, hvad jeg havde regnet med. Nej. Noget mere, lidt mere frisk. Mm. Det er lidt overpriced, ikke? Jo. Det er en god vibe at have sådan fri om formiddagen, kan jeg godt lide. Ej, det er dejligt. Skal du arbejde i dag? Mm-mm. Du er også bare fri i dag. Mm. Ej, hvor dejligt. Mm. Virkelig dejligt. Ej, hvor er jeg langsom, hva'? Ja, du er langsom. Og du skal kigge. Jeg ved ikke, det der kigge. Ej! Nej! Lige hvor pænt det her er. Jeg har sagt mange gange. Må vi bare joke med det? Ja. Nej, nej. Det er nok lidt større end gennemsnit. Prøv at sådan helt ærligt. Kunne ikke bare sige. Nej, det synes jeg da ikke. Jeg er lige kommet hjem efter at have været sammen med Maria i et par timer, hvilket var rigtig hyggeligt. Og så har jeg lige handlet lidt på vej hjem, så jeg tænkte, vi lige kunne lave et lille indkøbshaul. 4 bananer, en bakke med kiwi, en bakke med ærter, som bare er det bedste her til forår og sommer. Så har jeg købt nogle dadler, en koldskål, kammerjunker til, en havremælk, min yndlings, som jeg snakkede om for et par videoer siden, lakridser, lidt pålæg. Så det var det. Ved resten så kunne jeg ikke rigtig anbefale det der Oakberry. Jeg synes faktisk ikke, det var noget særligt. Jeg vil egentlig bare afslutte vloggen her, så tusind tak, fordi I har fulgt med på de her dage. Det er jeg mega glad for. Og så håber jeg bare, I får det mega dejligt, indtil vi ses igen i min næste video.